det er Forsvarets nyindkøbte M10 C8 IUR. Afløseren for vores nuværende gevær M95 og M96. Det, der er kendetegnende ved det nye våben her, det er, at det er grunden til, at det også hedder IUR. Det er Integrated Upper Receiver. Det er, at den øverste del af vores våben her, den er ude i et stykke, hvor det før var flere stykker, der var sat sammen. Vi har fået en sikring, der sidder på begge sider af geværet. Det vil sige, at i det tilfælde, at jeg er linkskytte, så kan jeg sikre og afsikre her med min tommelfinger. Hvor der var jeg nødt til at gøre det om på den anden side af geværet før, og det var en lille smule uhændigt. Derudover så kan jeg, hvis jeg er linkskytte nu også, tage ladegreb. Vil jeg stadigvæk holde positiv kontrol på mit gevær, altså jeg har hånden, min venstre hånd på mit pistolgreb, og så kan jeg med min højre hånd tage ladegrebet her, ved at tage fat i den anden side af ladegrebet. På den gamle, der skulle jeg hele vejen om på den anden side for at trække her, og det er, som alle kan se, en lille smule uhændigt. Så er der, som kyndige vil vide, en udtrækskolbe på det her våben. Den kan nu indstilles 6 steder, hvorimod den kun kunne 3 steder på det gamle våben. Det gør igen situationen meget nemmere for folk med forskellige typer armlængder og lignende, således at de kan få tilpasset kolben fuldstændig til den størrelse person, de nu engang er. Så er der kommet en kæbepude på. Kindpude på våbnet, som gør, at våbnet får en lettere skråhældning her, som gør den mere behagelig at ligge og skyde med, og skulle også efter sigende øge træfsikkerheden for nogen. Så har vi jo fået et nærkampshåndtag på. Et nærkampshåndtag, der kan rykkes rundt. Det kan klappes op, således at hvis man skal ligge ned og skyde, så har man stadigvæk den korrekte skydestilling. Og så kan det klappes ned igen, hvis man skal bruge det til nærkamp, eller hvis man bare skal bruge det som en form for bærehåndtag. Endvidere så er der kommet rail, altså steder, man kan påmontere forskellige ting på sit gevær, mange forskellige steder. Der er både kommet forlængerstykke på her i siden, således at man har rail hele vejen ud. Endvidere er der rail ovenpå, nedenfor og på den anden side. Det gør monteringsmulighederne noget nemmere for mange af de ting, vi har at sætte på vores gevær, i form af lygter og lignende. Endvidere så er der jo kommet nogle forskellige steder, man kan have ting med i sit våben, altså simpelthen transportere ting. Hvis vi starter nede fra kolben af, så er der kommet en batterikasse, som kan være sådan lidt tricky at få ud. Så har vi den anden side. Således at man kan have batterier liggende nede i sin kolbe, for eksempel til, hvis man har en lommelygte eller lignende. Og der sidder sådan nogle små flipper på her, som lige holder den lukket. Så har vi i bunden af pistolgrebet også et lille rum, hvor i man kan have batterier eller noget vedligeholdelsesgrej til sit våben. Også en fiks lille detalje. Hvis vi skal kigge på den største tekniske forbedring, der er kommet på det her våben, så er det jo klart, at vi har fået den frithængende pibe. Den vil øge præcisionen meget. Selvfølgelig vil der være, grundet piben er en lille smule kortere, nogen der siger, at den er ikke lige så præcis som en M95'er, fordi at M95'eren har længere pibe. Ja, det er fuldstændig korrekt. Vi mister måske en lille bit smule rækkevidde med den her frithængende pibe, som er en lille smule kortere, men den vinder vi på, at præcisionen er større. Grundet, at den er frithængende, og det var den ikke på 95'erne.